Det var Jamen, jeg faktisk, gik synes en han. tur, på vej hen for at købe et eller andet, og så var der sådan en lille familie lige foran mig. Og det var faren, der trak på en cykel, og så havde de en søn, som sad på barnesædet. Han var måske 2,5 eller 3 år gammel, og så var der, gik mor, og hun var højgravid, og så gik de og talte. Og, det, og jeg kunne ikke sådan lige overhælde dem, fordi det var sådan en smalt stige, så jeg hørte lige sådan et udklip af deres lille samtale der, og man kunne høre, de sådan, fordi hun var højgravid moren, og de sådan var ved at preppe sønnen til, at der snart kommer endnu en lillebror, tror jeg nok, det var, eller en lille søster. Hvad der skal ske, og mor skal på hospitalet, og skal føde, og så er du sammen med far, og så kommer mor hjem, og så kan jeg ikke huske, hvordan det var formuleret, så skal mor på arbejde, og far skal være i. Hvordan var det? Nej, at du sagde, og så skal en af os blive sammen med... Ja, og så skal en af os blive sammen med den lille, den nye lille. Og så udbrød sønnen fuldstændig spontant. Mor! Ja. Og pegede på hende. Og så den helt entusiastisk. Og det var hende, der skulle blive sammen med... Ja, hun skulle blive sammen med... Ja, det er mor, der skal blive sammen med baby. Og så var hun sådan med det samme, nej, det er ikke helt sikkert. Det er ikke sikkert. Det skal vi tale om. Og det var bare for mig virkelig interessant, at der var ingen, at jeg kan forestille mig, at den her familie er meget egalitær, præcis, eller hvad man nu skal sige om det på den her måde, men at det her barn sådan helt spontant bare koblet, at det selvfølgelig er mor, der skal være sammen med baby. Altså, at det vil han i hvert fald ønske for sin lige, nye lillebror eller nye lillesøster. Men det blev ligesom, nej, det er ikke sikkert. Det er ikke nødvendigvis sådan, det skal være. Det er ikke sikkert. Det finder vi ud af, hvem der skal blive sammen med den lille baby. Ja. Og så igen, det handler ikke om, om det er bedst, at moren bliver hjemme, eller bare altså også apropos den her snak om de øremærkede barselsmåneder eller uger, eller hvad det nu fædre. Er. Til fædrene og så videre. Altså, lad det være ved det, men altså bare den her sådan spontane sådan udbrud fra barnet, der bare fuldstændig naturligt i hans verden, at selvfølgelig er det mor, der skal være sammen med den lille baby, når den kommer ud. Hvilket også er i orden, hvis vi skal tale om biologi og køn, og du ved, altså sådan, det er kvinder, der er gravid, og det er kvinder, der føder, og det er kvinder, der ammer. Der er en funktion i, altså der er en historie, og altså, det er sådan lidt fjollet at se bort fra den del af altså, biologien, den biologi og bare insistere og den naturlighed. På, lige præcis, insistere på, altså fordi så synes jeg, det begynder at blive en mærkelig, unaturlig, i min verden, social konstruktion. Så er det ikke en konstruktion eller en social konstruktion, at vi er bare, du ved, kulturen dikterer, at det er kvinden, der skal være hjemme. Så er det, altså, det er bare med omvendt foretegn. Det er med omvendt foretegn. Nu er det os, der konstruerer, at vi synes ikke, at biologien skal have ret. Vi synes, at det er sådan her, det skal være. Så vi går nemlig ind og konstruerer for vildt i en familie, på baggrund af en idé om, hvad der er det rigtige, eller bedst, eller i lighedens navn, eller hvad det nu er, vi kæmper for og synes er rigtigt. Præcis. Og det synes jeg bare, man skal have for øje, at det er det, man gør. Det er en ideologi. Det er en konstruktion, man vælger, fordi man tror på, at den er mere rigtig end en anden. Ja, men det er jo det, der er udfordringen ved at sige, det hele er sociale konstruktioner. Ja, så vi må hellere konstruere endnu mere. Nej, vores konstruktion er den rigtige, den som vi har lavet nu. Og det er jo, altså, det er jo en meget spændende snak, men den må vi tage en anden gang. Men jeg tror også, at det at vi er et muslimsk par, og at vi sidder og taler om det her, det er, altså, jeg kan forestille mig, hvis folk generelt lytter ud i samfundet til det her, at det ikke er nogle muslimer, der lytter, så vil det jo også være en faktor. Nå, jamen, I er jo muslimer, og der er jo meget sådan kultur og religion, der spiller ind. Men jeg synes faktisk, undskyld, jeg lige afbryder det, men jeg synes, der er en vigtig point, der også er knyttet til det her, fordi at, altså, jeg tror ikke, hverken også bare for, at folk måske ikke misforstår det her, som om, at det bare er ensidigt, fordi at jeg synes, det, der kendetegner menneskets liv, menneskeliv og livshistorier og mennesker generelt, det er, at vi er så forskellige, og vores omstændigheder kan være så forskellige. Så altså,
jeg synes, det der er ikke noget i vejen med, at der er muligheder for at lege med forskellige roller. Om det, fordi det kan være i en særlig kontekst, at det er bedst, at det er faren, der går hjem, og moren går på arbejdsmarkedet. Det kan det, altså, det er ikke udelukket. Og at tvinge den konstruktion i hovedet på folk er heller ikke god. Mm-hmm. Det skal være moren, der er hjemme-agtig. Så diskussionen er ikke så sort-hvid. Men jeg tror bare, vi bliver nødt til at være bevidste om vores ideologi, og så tage udgangspunkt i at give folk den frihed til at indrette sig efter, hvordan de... ligesom, altså, hvad der falder inden for deres værdier ud.